En vildejer fik noget af et chok mandag formiddag, da konen kom løbende og råbte, at der lugtede brand i huset og at strømmen var gået. I første omgang troede hun, at det var manden, der havde gang i et eller andet. Men pludselig var huset fyldt med røg. Jamen, den der lander først, det er sprøjten og vores vandtankvogn. Og det, de beskriver over for mig og over radioen, det er, at det er overtændt fra kælderen. Der kommer tyk røg ud, som er antændt. Og de får hurtigt slået det ned. Og så da jeg lander, så går de i gang med at ventilere. Der er kommet røg længere op i huset, oppe i stueetagen oppe på første sal. Så det går de i gang med at ventilere. Branden i villaen på Ertø Ingevej er efter alt at dømme startet i husets kælder. Der er brand i fyrrummet. Det er det, vi kan se. Så der har været en overtænding nede i kælderen. Og det er selvfølgelig voldsom brandskade dernede. Og så er der røgskade i resten af huset. Det er det, vi kan sige om det. Ja, men lige nu er det at få efterslukket dernede. Det er vi så småt ved at have afsluttet. Så er vi i gang med at overdrage det til forsikringen og skadeservice, som skal røgsanere.